Så jeg har fanget Molly fra strandskolen, og jeg har fanget Leila, fidusmodtageren, og Emma, som modtog Fairplay-håndklædet. Molly, først og fremmest, elitespiller i Skovbakken. Hvordan var det at spille skolefodbold i dag? Det var rigtig godt. Det var ikke med hele kampen. Jeg kom lige til anden halvleg, men jeg synes, det var rigtig godt, og jeg synes, at vi kæmpede. Ja. Men det blev ligesom ikke til det helt store. Tabt desværre på straffesparkskonkurrence. Ja. Ja. Men må du godt spille for din klub, og er det noget landshold indover også? Det er klub. Ja? Ja. Det må du gerne. Ja, ja. Ej, hvor er det fedt. Du døjer lidt med en lille skade, men var lidt afgørende alligevel i dag. Afgørende, det synes jeg ikke, man kan sige. Nej. Det var... Ja. Ja. Okay. Leila, banens bedste. Nej. Er du skuffet over, at I ikke gik videre? Altså, det var lidt ærgerligt. Når det var sådan en straffespark, så er det lidt træls. Ja. Jo. Sådan er det. Men tillykke med fidusen. Emma, målscorer. Ja. Tillykke med fairplay håndklædet. Tak. Tror det ikke. Jeg skal I være med næste år igen? Ja, det tror jeg, vi skal. Ja. Ja. Det tror jeg. Ja. Vi ses, Pia. Alle tre fra strandskolen, som desværre tabte på straffesparkskonkurrence. Tusind tak til jer, og vi ses næste år. Ja.